så har vi så fået et brev, hvor der står, hej, mine venner er begyndte at ryge has, og nu er jeg i tvivl. I tvivl, står der, ikke? Ja, i tvivl. Nu er jeg der står, i tvivl. Du skal tage en eksamen, ikke? Hvis ikke du kan finde ud af at læse kæft, det der lort. Nu kæft, når jeg læser, mand. Nu er jeg i tvivl, om jeg også skal prøve selv, ikke? Jonas. Kæft, til Jonas, der er ikke noget, der hedder dumme spørgsmål, hva'? Der er kun noget, der hedder, hvis du sender sådan noget retarderet lort herinde en gang til, så kan det godt være, at jeg kommer til at sende Nalle og Svend Alternativ efter dig. Hvorfor er du så psykopatagtig, mand? Det er da et godt spørgsmål. Det er lortet spørgsmål. Det er sgu da et godt spørgsmål. Jeg var sgu da også selv i tvivl, da jeg gik i 3. klasse, mand. Så vidste jeg sgu da heller ikke, hvor man købte has henne. Men det du også kan gøre, ikke? Det er, at du kan følge efter din mor, ikke? Fordi så kan du se, hvor hun køber sit has, ikke? Måske er det nok, fordi du gik i 3. klasse 5 gange, ikke? Du gjorde det ej, mand. Du gik selv i 3. klasse 5 gange, mand. Jeg gik ikke i 3. klasse 5 gange, mand. Nej, for du gik ikke i skole, garanteret, mand. Det er det, jeg siger hele tiden. Det er det, jeg siger. Nå, så er vi også enige, ikke? Ja. Men nogle andre gange, ikke? Så skal man også lige tænke sig til, at det kan være godt at gå i skole, ikke? Fordi så kan du lære at sige sådan noget, I kajse my name, ikke? Og sige lignelser, ikke? Du kan ikke bruge ligningen til en skid hele tiden, hvis du står ude på arbejdspladsen, ikke? Og der står en meget, meget stor fyr, ikke? Er brun og klam og ulækker og 2 meter høj, ikke? Og han siger, hvordan får jeg den her læderkugle ind i munden, ikke? Så kan du ikke bruge det til noget at løse det ved at sige 2 gange x i anden, ikke? Og bolle og krydse og rende mig i røven. Nej. Og rende mig i røven kan du godt sige, ikke? Ja, men det, andet, kan ja, det kan du ikke, for så lyder det bare mere som en tipskupon, ikke? Ja. Og så kan du stå der og sige, okay, skal jeg så krydse til Brøndby, eller hvad? Kære Vini og Karine, min kæreste har en tun. En tun. Der står en tunke piercing. Min kæreste har en tunke piercing. Han siger, jeg skal have en, men jeg er bange. Hvis jeg ikke gør det, er jeg en so. Knug sig, Trine Pien. Du er kraftet med en so, hvis du kalder dig selv for Trine Pien, mand. Klamme kuse, mand. Men Johnny, ikke? Johnny, han har også engang lavet en piercing på mig, ikke? Lige i klitten, ikke? Og så siger han, så kan jeg mærke mange flere ting, ikke? Det er vigtigt. Og det er også rigtigt. Jeg kan huske, at Ronny han lavede 2 på mig i skampasserne, ikke? Og da jeg vågnede, siger jeg så til ham, prøv at gå væk med dig, ikke? Men du skal huske, at når der går 3 uger, og der går betændelse i, så skal der smøre den med tandpasta. Nej. Så lugter det også bedre, ikke? Skal smøre den med tandpasta? Skal smøre den med tandpasta hele tiden. Skal smøre det, hvis det er, du vågner en morgen, ikke? Og dit lagen, det klistrer fast i fjerberne, ikke? Så skal du smøre det, eller ikke smøre det. Du skal løsne skorperne med kernemælk. Det er sådan, man gør det, ikke? Og hvis du ikke har noget kernemælk, så kan du også godt bruge lobostej, ikke? Du skal ikke bruge kernemælk, du skal ikke, det er løgn. Du skal lade være med at blande dig, så kan du væk. Du skal ikke blande dig i mit svar, mand. Jeg laver en mur nu, ikke? Mur her. Ja, okay, hvad vil du gøre ved det? Jeg går over din mur, mand. Du går ikke igennem min mur, er det din luft? Er det din luft? Er det din luft her? Er det din luft her? Jeg har mur her, det er ikke din luft, mand. Det er ikke mursten, cement, mur nu, ikke også? Jeg trækker streg i sandkassen, og du går væk, ikke? Som om der er noget sand, mand. Man skal ikke bare gå og skide, fordi man bor i et glasbur. Jo, for du kan bare skrave det væk med en hobbykniv. Man tænker kraftedeme, at man nogle gange, når Karina er her, kæft for at lugte af løg. Og hele stolen er kraftedeme med en smurtig skidesekret, der tænker, at den har fået både fugtskade og skimmelsvampe. Og kæft for, at det er ulækkert, ikke? Nogle gange nogle svar på nogle spørgsmål, tænker man, hvor retarderet har man lov at være i egen skolegård, ikke? Leder med... Og Karina er dygtig til mange ting, ikke? Det hun svarer, så man får et svar ud af det, ikke? Derfor det er godt, at vi arbejder sammen. Har du bare startet alene? Ja. Fortæl bare, at det er godt, ikke, at du er her til at svare.